Velkommen til. Mit navn det er Danish Gamer 625, og velkommen til endnu en lille omgang Wolfenstein. Jeg ved ikke, nej. Jeg tror ellers, den er låst eller åben. Nej. Vi skal jo battle nogle små fuckers her. Jeg skal lige finde ud af, hvor fuck vi skal have her. Ja. Vi skal ned til toget. Der var den jo. No. Oh shit. Fuck this. Wow. Så er der en der. Ikke mere ballade for dig. Så er der en der. Og så skal vi se, om vi kan komme ned og... Vi kan komme herned. Så det kommer, der ikke er nogen. Der er ikke der noget. Så er der den der. Så vi bare lige finde den hurtigste vej ned her. Så er der den der. Au. Ej. Fuck, man mistede jeg lige på vej ned her, eller hvad? Det tror jeg faktisk godt. Der er der en champ, så fik vi kraft fat i ham. Got the papers. Now what? We need to move fast. The lunar shuttle leaves tonight from the Luna Nautica. You will need your equipment up there, but you need to check it as luggage. Not allowed in the passenger cabin. You need to keep a low profile. You may need a shave and a haircut. You certainly need some sleep. Så er vi totalt med nazister, der sker der. Så tager vi til The Lunar Base, baby. You'll need to recover your equipment from the luggage area once you've arrived at the Lunar Base. Finally, you need to find those nuclear decryption keys. Oh yes. Så skal vi fucke de her nazisvin op. Oh yes. Jeg tror, vi er ankommet til Lunar Basen. Vi skal da i hvert fald ud og... finde vores... Hvad fanden hedder det? Vores bagage. Hvad fanden gør vi det her nu? Er det herude? Ej, det er... toilet. Fuck mig, flyt dig. What the fuck? Åh, det er en hund. Jeg troede, det var noget armor. Jeg tænkte, fire. Jeg kan ikke komme igennem, nej. Okay. Altså... jeg vil meget gerne igennem her. Tak for det, champ. Skal vi kræfte den. Jeg kommer tilbage lige om lidt, og så slår jeg ihjel. Det lyder ikke som en plan. What the fuck? Ja, yeah, det er totalt fra en granat. Men det er en af jeres granater. Åh, oh, total respekt. Sæt dig ned, champ. Baggage area. Open elsewhere, okay. Ja, så skal vi bare lige finde ud af, hvad fanden skal have der. Det kan jeg godt lige se. Oh. Og heldet open from outside. Er det fordi, jeg skal snige mig ind her? Prøver vi. Ups. Upser, snapshine. Så fandt vi lige vores grej her. Caroline, Anya, do you read? Ah, der er sgu nok et dårligt forbindelse der. Vi er landet på månen. I'm on the motherfucking moon. Oh yeah, baby. The mouse on this one. I will clean it out with soap. Now, Blaskovich, the goal here is to steal the nuclear decryption keys located in the command module.
In order to reach the command module, mm-hmm. you have to find a spacesuit and walk there on foot. Lovely. Across the lunar surface. Affirmative. Så skal vi gå på månen. Fuck, hvor nice. That is awesome. The spacesuits are kept by the airlock. Skal vi se. Ej, jeg kunne kaste for mig. Okay, vi skal lige lure her. Jeg tror, jeg skal følge den her. Ah, det kunne jeg så ikke. Så lidt nederen. Eller hvad? Kan man ikke starte det der maskineri? Det kunne være lidt awesome, hvis man kunne. Okay, vi sidder der. Vi kan ikke komme derud, fordi der er... Så går det galt. Så vi skal igennem den der. Måske. Måske. Det kan også være, at vi skal ud igen. Det tænker jeg måske, at vi skal. Stille og roligt. Oh shit. Åh, oh, totalt laservåben, mand, der fjerter. What the fuck? Og den der. Så går der totalt Star Wars i lortet her med laserguns og alt muligt pis. What the fuck? Okay, der kan vi heller ikke komme ud. Der må være en sneaky. Snigervej. Så er der en knap der, vi kan... Ah, så er der en knap derinde, mand. For helvede. Hvorfor så jeg ikke den første gang? Så løber vi lige ind og trykker lidt på den, så vi kan komme ind. Og det kan vi ikke. Eller hvad? Open elsewhere. Fuck nu af med alt det der open elsewhere pis. That is freaking annoying. Okay, slap af. Gør den noget? Eller skal vi have fat i den der? Nej. Kom nu her. Vi ser, der sker noget, når vi skyder på den. Gør der ikke. Sker natter. Hvordan fuck kommer vi derind? Det skal jeg altså lige finde ud af. Løb. Prøver vi lige at løbe herind igen. Der må være et eller andet herinde, som jeg overser. Det var bare noget papir. Det kan vi ikke rigtig bruge. Nope. Åh, for helvede. What the fuck? Kan vi komme igennem der? Nej, det kan vi heller ikke. Ah. Der må være et eller andet her, end jeg fuldstændig overser. Skal vi se. Fordi jeg kan ikke rigtig... Medmindre jeg kan gøre noget ved den der kasse der, men det tror jeg sgu ikke, jeg kan. Jeg kan heller ikke skubbe den, og jeg kan heller ikke hoppe over den, eller noget som helst. Nej. Hvordan fanden får vi det her til at spille? Er det fordi, vi skal bruge den der på et eller andet? Er det en nøgle, vi skal bruge her, eller hvad the fuck? Er der andet her et eller andet sted? Det kunne godt være, der lå et eller andet. Skyder vi bare random? AB. Okay. Heller ikke, nej, heller ikke. Næh. Fuck står her? Notes, mand. Find a spacesuit.
for helvede, det ved jeg godt, jeg skal. Åh, det er bare så dejligt, når man kommer til nogle steder i spillet, hvor man ikke rigtig har nogen mulighed for at se, hvad fanden der er, man skal. Er der noget, for eksempel, den kan detekte et eller andet her, som jeg kan løbe forbi, som jeg eventuelt måske skal blaste. Nej, det kan vi heller ikke. Nej, open elsewhere. Fuck mig med det der open elsewhere. Heller ikke der, nej. Okay, er der noget, jeg skal kravle i? Kravle ind i noget gulvet for helvede. Nu må lige tjekke. Fordi det var der jo i forrige afsnit. Der var jo lige den der... Den der fucker der. Den der lille låge, som jeg overså i gulvet. Det var sådan lidt nederen. Det tog lidt tid, men jeg fandt den der til sidst. Så nu, ej, er det noget, vi kan kramle ned i der? Nej, det kræftede mig heller ikke, mand. Åh, hvad fanden har jeg tænkt jer, mand? Er der et eller andet? Ah, se, det var det her. Det er sådan, det er sådan noget der, man lige skal være opmærksom på. Og det var jeg så ikke. Skal jeg så huske. Jeg skal huske mig selv på, at jeg skal kigge efter alt det her crap. Og den der, så kan vi bevæge os videre ind. Den tager vi lige med den der haps. Og så løber vi sgu lige ind og kigger og ser, om vi kan finde et spacesuit. Oh shit. What the fuck, tog den lige hånden af ham, eller var det bare et arm? Læg sig. De larmer ikke så meget, de her space guns her. Det kan jeg godt lide. Så for helvede. Oh fuck. The fuck. Oh, jeg tror der var en, der stod bag mig og skød. Fuck, gå nu væk, mand. Fuck, nu er jeg... Shit. Holy. Shit, så er det bare sådan en fucker. Ej, hvor er der mange, mand. Fuck nu af, mand. Gå nu væk. Ej, for helvede. Har vi ikke et almindeligt fucking våben her eller andet sted? Så læg dig ned, mand. Arh, gå nu væk. For helvede! Så lad dig være. Kom nu her. Goddammit, mand. Fuck nu af. Hvorfor det hele tiden, når jeg skal have ham på kornet, mand, så er der bare en natter at hente. Ej, for fuck's sake, mand. Det er da helt vildt, det her. Okay, vi prøver. What the fuck? Åh,
Oh crap. Jeg vil lige lægge sådan noget igen her. Så er der en der. Jeg synes, jeg kan høre en, der skyder rimelig hæftigt. Så sidder det her med de små svin, mand. Læg sig nu ned. Okay, godt så. Hvad fanden er den sidste? Jeg kan høre, han løber rundt hernede. Jeg kan ikke se, hvor fanden han er henne. What the fuck? Hvor fanden gemmer han så? Så derovre. Hvor er den der? Så fik vi kræftet med alle sammen. Lige op igen her. Oh yes, så skal vi finde vej igennem det her. Fordi nu skal vi ud og finde den her lille spacesuit. Ting. Jeg tænker lige, vi tager en runde hele vejen rundt her, lige for at... Både for at hive alt det her healing og det her ammunition og armor og alt det der. Det hiver vi lige op. Den der. Så er der noget her. Hvad fanden er det der? Laser. Okay. Nice. Så fik vi lige noget upgrade til den her. Se, så er spørgsmålet, hvor helvede vi skal hen her fra. Om vi kan komme igennem de her døre her, hvilket jeg ikke tror vi kan. Det var her vi startede fra. Så nu tjekker vi lige alle døre. Så får den sgu også lige en opladning her. Sgu bare rart. Og den der. Der kan vi ikke komme igennem. Så er det bare videre til næste. Den er også låst. Videre til næste. Så er den der. Så spiller vi lige os videre ind her. Nej, den er låst, så det er, så vi skal nedad. Så bare lige sikre mig, at der ikke er noget. Alright. Signal detected. Oh shit. Vi skal nok have den der. Ah, fuck. Splat, sagde det. Ah, fuck, så skal den oplade igen, mand. Are you freaking kidding me? Bum. Kom nu her, for helvede. Bare fuck, der er ikke mere. Det er altså ikke så fedt det her, at den skal lade op konstant. Gør det til en lidt nagtig nederen våben. Sådan der, jeg tror, du fik den. Det er også meget rart at have sådan en gun her. I stedet for det der fucking ballerilort der. Skal vi lige lade op her? Det tror jeg, farters tal vi lige gør.
Vi laver lige en opladning. Just in case. Oh yes, den er altså også meget okay. Åh, vi skal lige have alt det der. Det havde jeg faktisk helt glemt. Der var jo de her ting på den her, så det cutter værd til det. Oh shit. Sådan der. Stille og roligt. Skal vi lige se. Skal vi igennem her? Ja, det skal vi kræftet med. Står der lige sådan en fucker en tysker. Kan vi ikke rigtig bruge til noget. Og så må vi lige slå ihjel. Så han sgu. Og så klaret. Okay. Se, nu bliver det jo spændende. Nu skal jeg jo se. Hvad der er her. Så er der en der. Jeg tror bare, vi skal snige så langt vi kan og komme her overhovedet. Og den der. Vi skal finde den her dejlige rumdragt. Smukt. Dejligt. Lige så enkelt. Så skal vi bare lige sørge for, at der ikke kommer flere. Holy shit, der var fucking tæt på det der. Ja, det skulle jeg godt lige sige. Hvor fanden skyder de fra nu? Wow shit. Læg så, tak. Alt, hvad der er her, er våben og crap og gøjseren. Stille og roligt. Altså, fordi vi skal igennem her? Nej. Så må vi jo næsten skulle igennem her. Der var en dør herovre et eller andet sted, så jeg. Her. Yes. Så vi løber hastigt videre her. Tror jeg, der er en hel masse små, fantastiske nazister, der bare skal dø herinde. Jeg er i hvert fald klart klar. Kom nu. Åbn nu op for helvede, sådan der. Tag en kniv. Skal vi lige være nogle svin, så bare nak ham the hard way. Det tror jeg, vi gør. Stille og roligt. Bare lige snise op her. Så I haps. Og så står der også en deroppe, så jeg. Og har min kastekniv. Jeg skal gerne ikke ramme ham. Dammit. Pis. Ah, crap. Nu er jeg opdaget. Skal vi se, hvor de kommer fra her. Det er jo lidt noget lort, jo. Det kunne jeg måske godt have lavet sådan en sneak kill bedre. Åh, kom nu for helvede. Der er der. Det går rigtig godt med at finde det her månesuit. Er der sindssygt langt. Det går super godt. Vi har overhovedet ikke gjort os bemærket. Nej. På ingen måde. Der er den der. To skud, mand, og så er han færdig. Oh shit. Læg sig nu ned, mand. Jeg gider ikke alt det der. Jeg er for overlegen.
altså, jeg har intet på mig. Så er der en der. Bare se på dem. Et skud. I kan gøre natter. Og jeg kan alt. Skal vi lige lade den her op? Det tror jeg. Det gør vi lige. Og der er noget her. Nej, det er der ikke. Så vi bevæger os bare herind. Og skal vi videre? Jeg tror næsten, vi skal ned her. Haps. Sådan der. Hvor er vi så henne? Så vi der. Ej, der er fucking langt, mand. Okay. Er der nogle andre døre ud derfra end den der? Sekser ned. Eller skal vi ned af her? Det ved jeg sgu ikke. Det kan også være, vi skal op af her.